Jamen, hvad så YouTuber? Velkommen til den her lille bitte video, hvor det er, jeg skal vise jer best class setup i Call of Duty Ghost. Jeg har valgt at lave den her, fordi jeg lige har fået min PC tilbage med fraps og det hele. Men det er ikke det, vi snakker om nu. Det er simpelthen best class setup, hvor jeg har valgt at bruge en Vector. Det synes jeg er et rigtig godt våben. Det har et rigtig godt sigte. Generelt er det bare et virkelig godt våben, som skader rigtig meget. Som attachments har jeg valgt et foregrip, fordi den har lidt recoil, og det har du ikke, når du har foregrip på. Så har jeg valgt en armor piercing, som sørger for at få mere damage. Du kunne også godt vælge i stedet for at proppe en silencer på, eller et red dot sight. Jeg føler ikke, at jeg kan lide red dot sight, og silencer er ikke rigtig nødvendigt, fordi vi har nogle specielle perks. Men armor piercing virker rigtig godt. Hernede, der har jeg valgt at tage én ting for at kunne få mere plads til perksene. Så det skipper vi bare. Perks har jeg valgt Ready Up, Sleight of Hand, Quick Draw, Takedown, Dead Silence og Scavenger. Ready Up, for at man kan få så hurtigt, våbnet bliver hurtigere klar efter man har sprintet. Sleight of Hand, det er hurtigere reloading. Quick Draw, fordi så kan man aim hurtigere. Takedown, så folk ikke kan se, når du har dræbt en. Og sidst og Dead Silence, som sørger for, at du er meget mere sværere at se dig på den der radar. Og så Scavenger, fordi du kan godt løbe hurtigt tør for armor. Men det gør, så hvis du har Scavenger, så får du rigtig meget armor. Du kan også godt vælge fully loaded, men jeg har valgt til Scavenger. Det var sådan set den her best class setup. Hvis I godt kan lide den, så må I meget gerne like. Hvis I gerne vil have flere af sådan nogle her best class setup, må I også meget gerne like. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Jeg er ikke andet end at sige, at prøv den her gun. Den er utrolig god. Så det var det. Jeg mangler lige en ting. Hernede. Strike Package. Der har jeg valgt Satcom på 4 points. Ballistic Vest på 8 og Oracle på 14. Ja. Så vi ses. Hej.